Velkommen til Frølle CFC. Nu er vi i lufthavnen, og vi skal til London. Og selvfølgelig skal vi det. FA Cup-finalen skal vi selvfølgelig overse og støtte drengene. Det bliver vi nødt til. Det bliver vi simpelthen nødt til. Og især når man kan få billetter, så ja. Lad os se, hvordan turen den kommer til at gå. Lad os på en god, hyggelig, fornuftig tur til London. Og hvis der er noget, jeg hader, så er det varme. Så lige nu elsker jeg at stå i t-shirt udenfor og her vores dejlige fly. Så ja, lad os komme til London. Let's go. Og jeg kan sige så meget, jeg er helt færdig. Jeg fik da sovet i flyet hele vejen. Så halv time i det hele, tror jeg, hele flyturen fik jeg ikke sovet. Så fik jeg sovet, så det var dejligt. Nu kan jeg godt mærke, at jeg trænger til at ligge ned også. Ligge ned og sove, og ikke bare sidde og sove. Så lige 2 turen, og så er vi der. Det er crazy, så fordi man er kommet, at flyet lander 00:30. Det er så det sidste tog kører. Hvis man kommer, så er det flyet, den kommer, når det sidste tog kører. Det giver rigtig god mening jo. Ja, det er sådan, det er sat op. Så nu skal jeg tage en bus. Så blev det dag. Nu er vi her. Kampdag også. Derfor har jeg taget den her på. Generelt bare en flot dag. Her endte. Kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvad det hedder det område her. Det der cirkel. Det er jo Duluth. Smukt der her. Smukt der her. Dejligt vejr. Fantastisk. Så nu skal jeg bare dulle rundt, så man kan finde noget morgenmad et eller andet sted. Så jeg overvejer lige de her omgivelser. Og det er bare en lille park i London. Og når jeg siger lille, så er det en lille, fordi den ligger lige ved siden af Hyde Park. Og den er gigantisk. Så det er der sgu fandme smukt. Undskyld mit franske, men wow. Ej. Even the Chelsea mascot starting as we welcome to kick off. Welcome if you just joined us. It's now time to welcome some familiar voices from your clubs. First of all,